16 er i stand til at flyve over 2.370 km/t. Vi flyver selvfølgelig kun subsonisk, altså underledsflyvning, ellers vil det her sonic boom ødelægge en masse vinduer for den sags skyld, totalt lav højde og i lukkede områder, så det gør man ikke ind over land. Flyet er også i stand til at flyve utrolig langsomt, hvilket Theo demonstrerer her. Han flyver med det, der hedder høj angle of attack, altså høj næsestilling, og står så at sige på strålen bagved. Det er helt imponerende, at så stor en jægerflyver er i stand til at lave så langsom flyvning, som vi ser her. Lige om lidt, så lukker vi